Halløj, og velkommen til yderkysten af Djursland. Jeg har solen lige ind i hovedet. Det har været frostgrader i natten, ned til minus 2 grader. Og så har jeg kørt helt ud på yderkysten, fordi at der må solen altså varme vandet en lille bitte smule op. Det kan godt være, at vi skal ind og finde nogle lidt mørkere badekar i stedet for, hvor vandet måske ikke er så hektisk, som det kan være herude. Men hvor vandet lige så stille kan få lov til at varme den her 1-2 grader mere op, som virkelig kan påvirke havørrederne. Og få den til at trække derhen. Men lige nu, der skal det her stræk her altså lige have et ordentligt skud med en 7-fod spændestang med nogle krasse farver på for enden. Så det er det, vi prøver. Så er vi ankommet. Jeg har taget sådan en rød gennemløber på med en rød perle. En enkelt krog. Fordi at når vejret er sådan, som det er her i dag, det er ikke fordi, det er voldsomme bølger eller noget som helst. Men så kan der godt være en frygtelig masse snask med ind, som man kan se, der ligger her på stranden også. Det er jo blæst helt vildt i går, og det er klaret meget op i nat. Som sagt, så er vi frost i nat, og det kan selvfølgelig godt påvirke ørderne. Men der er kun én måde at finde ud af det på. Det er ved at komme ud og fiske. Så ankommer så et sted her, og man kan se, at der er altså godt gang i vandet. Det skal man ikke lade sig afskrække af. Det eneste, man skal passe på, det er, at man ikke bliver for ivrig. Fordi bølgerne, de slår altså hårdt. Men med lidt forsigtighed, så kan man sagtens gå herinde i kanten og få fisket et godt stræk af. Langt, langt, langt ned ad Djurslands kyster. Så forsigtighed, og så vær opmærksom på, hvor du træder henne. Fordi vand, det er noget grumset herom. Men mon ikke, der burde være en havet eller to længere ude, hvor vandet ikke er grumset. Her kan I se, hvad jeg snakker om. Der er godt med snask i vandet. Vi prøver lige hurtigt den strækning her, ellers så må vi se, om vi ikke kan finde noget vand, som måske er en lille bitte smule mere tilgængeligt. Det var det for yderkysten, i hvert fald lige nu. Det er for grumset til min smag, det her. Bølgerne gør mig ikke noget. Sådan er det bare. Så vi prøver lige hurtigt op til bilen og pakke sammen, og så kører vi videre til et sted, hvor måske er lidt mindre vildt vand og lidt mindre grumset. Og så prøver vi der. Vi er ankommet til en anden plads. Vandet er lidt mere roligt. Det er knap så grumset. Jamen altså, forholdene virker noget bedre efter min smag herom i hvert fald. Nu er det bare for nogle kilometer i benene. Jeg vil godt lige prøve at vise jer en nem, smart måde til at skifte sit agn på. Du har jo din kasse her med dine forskellige agn i, de røde og lyserøde og alle der, som du har brug for. Og så har du dit stykke forfang her med en perle bagefter, og så din krog og alt det der, som vi snakker om fra starten af. Der er mange, de klipper den af her nede i bunden. Det gør jeg ikke. Jeg klipper den af. Hvis I gør som mig, benytter en svivl, så klipper jeg af heroppe i stedet for. Det der, det tager man med hjem. Så kan du trække din gennemløber af. Jeg prøver en mørk
i stedet for. Vand, det kan godt være klart derude. Så jeg prøver sådan en H-skrue med sådan en rød plet bagefter. Nogen vil kalde det for et hugpunkt, men jeg ved ikke helt, om det gælder, når den sidder et lille stykke op af avnen. Så tager du egentlig bare din forfang og kører ind igennem for rumpen af, kan man godt kalde det for, og nedad. Og så lige tjek efter, om dit forfang herop er flosset. For det kan jo godt være med til at brække det, hvis der du får en fisk på. Det ligner det ikke, det er. Så lige nu, så har du sådan set skiftet dit avn. Så skal du bare binde den på igen her i svivlen. Det er meget simpelt, i stedet for at man skal stå og arbejde med perle og krog og alt muligt. Her, der har du det sådan set allerede samlet på et stykke line, og så er det ellers bare at binde sin knude. Klip det resterende af, husk at tage det overskydende med hjem. Og så ellers bare fisk videre. Den lille H-skrue ud og bade en tur. Du skal derud. Lige derud. Ud og fange en havørred til mig. Det kunne være lækker. Adjø. Hop. Og så ellers bare videre igen. I sådan her morgentimens iver for at komme ud og fiske, der kan jeg mærke, at jeg har glemt en ting. Jeg har glemt mit net. Det er faktisk lidt træls. På godt jysk. Skulle man nu fange en ordentlig bandit, som jeg også kan finde en video af her på YouTube, om hvor jeg får min største havørred på 73 cm. Og den krævede i hvert fald net. Vi har sat det, som folk vil kalde et put'n take-avn på. Det er en twister i 7 gram. Kaster ikke super duper langt, men det gør ikke noget, fordi den kan køres ind meget, meget langsomt. En twister er jo udviklet i samarbejde mellem Ole Gregersen, som mange kender som OGP, og Kasper. Det er et sjovt lille avn, der sådan roterer rundt om sin egen sådan akse, som egentlig er der, hvor hullet er til linen. Og den er uhyre sjov at fiske med, synes jeg. Den laver jo sådan set de her rullende spinstop bare i sig selv. Bare når den kører rundt, uden at det egentlig er et spinstop. Det er et mega fedt blink. Du kan køre den lige så langsomt ind, og så ruller de bare rundt i vandet. Og i og med, at den her er sølv, så tror jeg meget, meget på den. Så det vil så også sige, at vi har skiftet avn endnu en gang. Den mørk, den bliver altså lige for mørk til mig. Den flotte H-skrue der. Den måtte lige vige pladsen for en twister. Så er det ellers bare, jeg vil også komme ud på lidt dybere vand. Hvor der er også lidt mere gang i vandet, kan jeg se. Der er ålegræsset og bæltangen og alt sådan noget nede på bunden her. Det bevæger sig både frem og tilbage. Så strøm er der i hvert fald også i vandet. Så det burde være. Der burde være havørred her rundt om. Nu vil vi se, om vi kan få den i tale. Der er ikke så mange ting at fortælle om den vig her, vi er kommet til. Der er masser af ålgræs, masser af børstorms, de der forhøjninger kan man se. Og så er der bare fladt vand, ænder der ligger og græsser her til højre for mig. Der er også et enkelt af, hvad jeg tror var en fiskehejre, der sad inde ved brinken og kukkelurede. Og ellers så er det jo bare meget stille om, synes jeg. Et lækkert stræk. Turen er jo nok ved at være ved vejs ende. Så hvis der skal være en havørred til mig, så skal den komme her inden for ikke særlig lang tid. Det var alt. Det var det skud i bøsten, jeg havde.
Det blev ikke til noget. Men hold op. En natur, man har været ude i. Det er så lækkert. Jeg er bare glad for at være afsted igen. Og jeg er super glad for, at I har set med. Det er fantastisk, at I gider at følge med i, hvad jeg render rundt og laver. Jeg vil gerne sige tak til alle sammen. For først og fremmest at følge med i jagten på forårslaksen. Den kom desværre ikke. Og så har jeg været en tur på molen. Jeg har været ude i min båd. Og altså noget af alle de her videoer, dem kan I finde herinde på min YouTube-kanal. Men jeg vil bare sige tusind tak, fordi I fulgte med. Og tak, fordi der er så mange, der abonnerer på min kanal her. Det er så fedt, og jeg er så glad for det. Jeg håber på, at der er endnu flere af jer, som ser de her videoer, som også trykker på den der abonner-tast. Det er fedt, at folk de gider at følge med. Jeg vil bare sige tak for i dag, og tak fordi I så med, selvom jeg ikke fangede noget som helst, ud over frisk luft. Hej hej.